Sten har altid fascineret mig. Der er nogen, når de går på stranden, så går de med næsen ned i sandet, i stedet for at kigge på pigerne. Jeg går og kigger på sten. Jeg kigger efter en type sten, der hedder Lavikit, som blev skubbet herned for 12.000 år siden af gletsjerne. Og så da gletsjerne trak sig tilbage og smeltede, jamen, så blev de så hernede. Marksten er jo ofte meget grimme, når man finder dem. Og de er meget eroderede, slidte i overfladen, fordi de har ligget og skuret under tonsvis af is under istiderne. Og de har ligget i jorden og har trukket vand og trukket okker og forskellige ting i sig. Jeg tror faktisk, det er en lavikit. Det er det, jeg har kigget efter. Den er ikke særlig pæn, når man ser den. Men inde i det er den ufattelig smuk. En sort, grovkornet sten, som man kan se dybde i. Man kan se ned i den, når den er poleret op. Og det kunne være sjovt at prøve at lave ildsten ud af den. Ja, der er nogen, der kalder mig stenhugger. Og det er jo sådan set også, og samtidig i ordets bogstaveligste forstand. Fordi så hugger jeg sten rundt omkring, hvor jeg kommer afsted med det. Jeg kunne forestille mig at lave en ildsten. Det er en sten, man placerer noget ild under. Det kan enten være som fyrfadslys eller som olielamper. Og så varmer det stille og roligt stenen op, så det får en temperatur på 35-40 grader. I 1994, der var jeg kontorchef i HK, og det var jo sådan et job, hvor man ofte arbejder 50-60 timer om ugen, er meget væk og så videre. Der fandt jeg mig selv siddende foran fjernsynet i weekenderne og se sport. Og kom i tanke om, at jeg burde sgu nok have en hobby af en eller anden art. Ikke? Så jeg tog et weekendkursus i stenhugning. Så valgte jeg at stoppe og sige mit job op for at prøve det her af på fuld tid. Min kone var rimelig begejstret for min idé om at begynde at arbejde med stenen og kom også ud hele tiden og skulle se, hvad jeg nu gik og lavede, når jeg gik ud i værkstedet. Jeg er faktisk lavikitten, som jeg havde håbet på. Beranen, som jeg kalder hende, skred så for et par år siden nu. Synes hun ikke, det var sjovt mere. Og det kan godt være, at jeg er lidt uforskammet, når jeg siger, at det var måske, fordi jeg ikke tjente så mange penge, som dengang jeg var kontorchef. Jeg har noget vinterdepressive tendenser. Jeg kan godt lide lyset, og jeg har også behov for lyset i den kreative proces. Så de her vintermåneder, de kan være meget, meget, meget strenge at komme igennem. Og så er det jo meget ensomt at være kunstner, når man står og arbejder alene i ugevis, samtidig uden at se næsten et menneske. Så den der indadvendte proces, der er i både den kreative del af det, men også den håndværksmæssige del af det, kan godt være svær eller vanskelig. Jeg har en fascination af menneskekroppen, specielt nok kvindekroppen. Jeg diskuterer det samtidig med pigerne også, og de siger, hvorfor laver du kun kvindeting? Det gør jeg heller ikke. Jeg laver også mandeting. Men selv kvinder er min påstand, er fascineret af kvindekroppen.
Man skal gøre sig den erkendelse som kunstner, hvis man vil leve af sin kunst, at det kan gå voldsomt op og ned. Ikke? Og det er jo en konsekvens, man må tage. Jeg har bestemt ikke så mange penge mellem hænderne, som jeg havde, da jeg var lønmodtager. Men omvendt er 100% mere tilfreds med mit eget liv og min egen kreativitet i forhold til det liv, man førte dengang, som var, kunne man måske godt sige, et mere kynisk liv. Ikke? Nu lever jeg et meget kreativt og følelsesbetonet liv, ikke? Fordi der er mange følelser forbundet i at være kreativ. Når tingene lykkes, jamen, så er det jo sådan en helt euforiserende følelse. Når det mislykkes, jamen, så er det stik modsatte.